Jeg vil gerne lige starte ud med at sige, at Albert fra Novo Plego gerne lige må træde frem og give Rasmus en undskyldning. Prøv lige at se det her klip, hvor han håner Rasmus dværghøjde. Det eneste, der sådan kan knuse Rasmus mere, det er, hvis han går ind og handler i Fakta og ser de der skilte, der hænger op i toppen. Vi vil så gerne have, at du bliver lidt længere. Nå! No. Men Rasmus vil jo gerne være tv-vært i fremtiden, og i den anledning, der er han i dag trådt ind som værmand, som lidt forberedelse. Jeg er lige gået udenfor i min have. Bro have! For et lille pus, den her orkan! Det pus kommer til at føle som et smølfespark på den højde, du har, Rasmus. Jeg tror, at jeg stiller, at vi må få Rasmus indenfor igen. Vinden kilder ham vist de forkerte steder. Når man skal være tv-vært, så skal man jo selvfølgelig også se godt ud, og det er en runde til, at jeg aldrig selv blev tv-vært. Men at se godt ud, det har Rasmus helt styr på. Man kan for eksempel have en hårfrisyr, der ligner det fordelte hav, som Moses skabte. Man kan efterligne sit idol Justin Bieber. For helvede, Rasmus. Du skulle hellere ligne Harry Potter. Ja, sådan. Meget bedre. Når jeg også lige tænker over det, så skal man jo også have evnen til at kunne skabe nye idéer. Jeg har fået den bedste idé til en video. Nå, det lader Rasmus åbenbart til også at kunne. Skide godt, Rasmus. Fik jeg nævnt, at en tv-vært også skal have god humor, så det er også en anden grund til, at jeg aldrig selv blev det. Skal vi stoppe videoen her? Ja, det tror jeg nok heller, vi må. Tak til alle sammen, fordi I så med i den lille korte episode af Kendte Blogger, hvor jeg lavede lidt sjov med min gode ven Rasmus. Jeg håber selvfølgelig, I kunne lide videoen, og hvis I gjorde det, så vil jeg blive rigtig glad, hvis I vil like, dele, kommentere videoen og følge de links, der er nede i beskrivelsen. Husk selvfølgelig også at følge Rasmus, der vil også være et link til ham nede i beskrivelsen. Husk også, at der vil komme en livestream med mig og Rasmus, når de 5.000 på RNC er ramt. Så go, go, go! Ha' en fortsat god aften alle sammen. Ja ja, så har du vist lige blært dig nok, hva? Nu taber du den. Nu taber du den godt nok. Nu taber du den. Nu taber du den altså. Flot. Kun 6? Det kan jeg da sagtens slå med min fine ohøjkap her. How the fuck did you do this? Ah! No. I give up.